Okay, vi har figur 66, som handler om kondition. Når man er i gang med at træne, så bliver hjertet større og stærkere, og det gør også, at hjertet kan rumme mere blod og pumpe mere blod per slag. Og i denne forbindelse bliver hvilepulsen også lavere, fordi hjertet kan klare sig med færre slag til at pumpe den samme mængde blod. Der kan opstilles mere ilt, og der kommer mere energi i musklerne, fordi blodet hurtigere bliver transporteret rundt. Dette forsager, at ens kondital forbedres, og at man også kan træne hjertet til at blive bedre til at optage og fordele ilten i blodet. Og fordele rundt igennem kroppen. Vi vil snakke om figur 71 i biologi, og det handler om, hvad der sker med ens muskler og ens krop efter styrketræning. Det der sker er, at man for eksempel får flere enzymer, der hjælper med at spalte glukose til mælkesyre, og det giver en mere effektiv anaerob energiproduktion. Derudover så får man et øget antal natrium-kaliumpumper, som giver en bedre mulighed for at opretholde musklernes kaliumindhold. Og så får du en bedre styring af muskelcellerne via nervesystemet, så de præsterer til en større samlet kraft. Der er altså meget mere sammenhold gennem de nervesystemer, som man har i kroppen, og så producerer de også bare de gode midler mere effektivt. Ved at styrketræne ændres der mange ting ved kroppen. En af disse ting er, at man får øget indhold af ATP og koncentration af de enzymer, der spalter ATP'en. Derved skabes der en mere eksplosiv energiproduktion.